Hej og velkommen til Bemærk Valget i dag på en torsdag med præcis 13 dage tilbage, til vi alle sammen kan få lov at komme ned og sætte det kryds, vi har ventet på. Mit navn, det er Signe Lindbo. Ja, velkommen til og velkommen til publikum. Vi har i dag fået besøg af eleverne fra katedralen her i Odense. Og ikke mindst velkommen til jer to, Pernille Skipper og Lars Lykke. Tusind tak, fordi I kunne komme her midt i en ellers travl valgkamp. Tak fordi vi måtte komme. Ja, tak fordi vi måtte komme. Dejligt. Her de næste 20 minutters tid, der skal vi have gjort jer derude lidt klogere på politik, og især jeres to politik. Det skal vi gøre igennem tre runder. Vi skal quizze, vi skal bytte politik med hinanden, og så skal vi have kåret dagens bemærkminister. Er I klar på det? Jeg skal lige høre, Lars, hvordan er sådan en valgkamp her? Du er jo statsminister. Hvordan er der at føre sådan en valgkamp? Det er fantastisk. Jeg elsker det simpelthen. Det er også derfor, jeg synes, den skulle være ekstra lang. Altså, fordi jeg har en fest. Altså, bare det at komme rundt i Danmark er jo fornøjeligt. Altså, at tale med en masse mennesker. Altså, komme ud fra kontorerne. Det er dejligt. Har du også en fest, Pernille? Du sagde til mig, at du var lidt træt tidligere. Ej, men jeg synes ikke, jeg skylder Lars nogen tak, for han gør den 4 uger lang. Ej, det er sjovt, fordi det er sjovt, fordi der er så mange mennesker, der går op i politik og interesserer sig for det og tænker, nu må vi hellere, og så skal man lige, og så bliver der snakket. Så det på en eller anden måde er det jo virkelig sådan festtiden for sådan nogle nørder som os. Ikke? Det er dejligt. Men, altså, jeg kunne godt bruge, måske lige kortet den lidt mynet. Hvad med jer derude, publikum? Men du kan bare trække dig ud nu. Ja, tak skal du have. Det er så sødt. Publikum er i hvert fald klar. Yes. Så jeg synes, vi skal gå i gang med det hele handler om. Lad os gå i gang med quizzen. Nå, jeg tager lige et par pointtavler på bordet her, fordi man kan selvfølgelig ikke quizze uden at få point. Nej. Det er en konkurrence. Og det, vi skal quizze om, det er politiske ord. Vi har været på gaden i Odense og spørger mange af jer førstegangsvælgere ind til en masse politiske ord. Der var faktisk mange af dem, de synes var svære. Og jeg tænker, at når man sådan kommunikerer politik, som I to gør, så er det vel også vigtigt, at vælgerne forstår, hvad det er, man taler om. Ja. Og rigtig tit kommer vi til, det kan jeg godt snakke på det samlede standsvejne, så vi kommer så tit til at snakke på en måde, som, altså, som ingen normale mennesker taler. Det er virkelig en fagskade. Oplever du også det, Lars, når du fører politik? Ja, det tror jeg nok, vi bliver nødt til at indrømme, ikke? Ja. Men skal vi så ikke gå til det? Altså, jeg har i hvert fald et par ord, der kommer op på skærmen her foran mig om lidt. Det er spændende, om vi ved, hvad de betyder. Ja, det er det. Ja. Jeg har et leksikon med, så jeg kan slukke op, så vi er sikre på, at det er helt rigtigt. Yes. I har fået en bosservær. I må gerne lige tjekke, om den virker. Ja. Godt. Jeg synes, Lars' giver... Er der mere lyd i Lars'? Ja. Jeg skal nok... Ja. Det handler om, hvem der kom først. Ja, det gør det. Godt. Lige om lidt, så kommer ordene op på skærmen, og I må først svare på ordet, når det er, at videoen er færdig. Så I begynder at bosse. Og så afgør jeg, hvem der har været først på bosseren. Er I klar? Mm-hmm. Så synes jeg, at vi skal lade ordene komme op på skærmen nu. Dronningerunde. Det ved jeg sgu ikke. Det var Pernille. Gentleman, godt. Måske fordi du ikke ved, hvad det betyder. Nej, jeg har en rimelig idé om det. En dronningerunde, Pernille. Jeg har prøvet det. Jamen, en dronningerunde, det er, når alle partiernes repræsentant for hver parti går på et skift op til dronningen og fortæller, hvad man peger på som forhandlingsleder. Og så kan den person ligesom gå i gang med at prøve at se, om man kan danne regering, men danne flertal omkring en regering, eller et flertal, der ikke skal modsætte sig. Det er super. Det var ikke særlig godt forklaret. Nej, men jeg synes, det var fint. Men var det ikke korrekt? Vil du supplere op med... Ja, altså dronningerunde er noget, man har, med mindre at det bare er sådan. Altså det her valg, hvis nu der bare er et kæmpe blot flertal, altså så er der jo ikke nogen dronningerunde, fordi så fortsætter jeg bare som statsminister. Jo. Eller hvis ikke der er noget flertal imod. Men hvis der er en eller anden situation efter et valg, hvor man ikke ved, hvem har vundet, hvem har tabt, så er det rigtigt, som Pernille siger. Så udpeger man forhandlingsleder. Der går man til dronningen, og så kan man stille nogle krav, ikke? Så kan man sige... vi peger på den og den med henblik på at danne en regering hen over midten, eller med henblik på, hvad ved jeg, ikke? Mm. Og så er der en eller anden, der bliver forhandlingsleder. Og så er de kravlet op i det der sorte tårn, de gjorde for nogle år siden, ikke? Så sidder de deroppe og forhandler nogle uger og kommer ned. Du har været deroppe? Nej, jeg har aldrig været noget sort tårn, men det var Helen Thorning. Altså, hun sad deroppe i ret lang tid og kom så ned og havde dannet en regering. Og gemme sig. Ja, det lyder til, at Pernille, hun fik et point i hvert fald. Tillykke med det, Pernille. Tak for det. Er I klar til næste ord? Mm-hmm. Kom op på skærmen. Må vi hellere. Ja, tak. Kommission. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Du er ikke så hurtig. Nej, men nu trykkede du også efter, at du snød lidt. Lars, du får lov at svare.
Ja, en kommission. Man kan også bruge ordet udvalg. Altså, det vil typisk være, at man vælger nogle kloge hoveder til at belyse et eller andet problem eller finde en løsning. Altså, et helt konkret eksempel er jo, at nu har vi sagt, at vi skulle prøve at nå frem til, at om 11 år kan man ikke købe en benzin- og dieselbil i Danmark, kun grønne biler. Og sådan har vi nedsat en kommission med en, der hedder Anders Heldrup i spidsen, for simpelthen at komme nogle bud på, hvordan gør man det. Fordi det er jo ikke bare lige bare. Vi kommer for eksempel til at mangle 50 milliarder kroner i afgifter fra benzinbiler. Så må de komme nogle bud på, hvordan kan I gøre det her i praksis. Det er det, man bruger kommissioner til. Nogle vil også kalde det syltekrukker, ikke? Det er lidt, det kommer an på, hvorfor man gør det. Altså, men der er masser af eksempler på kommissioner, der har været nedsat, som virkelig har rykket noget, ikke? Er I med på den forklaring? Forstår I, hvad kommission er for noget? Ja, det gør I godt. Lars, du får et point. Tak for den besvarelse. Og husk nu, I først må bosse, når videoen er over. Ja, det var min fejl. Jeg blev for Juri. Ja. Lad os gå videre til det næste ord. En mindretalsregering. Det ved jeg ikke, hvad. Jeg tror, Pernille var hurtigst. Ja, det er fint. Jeg er den, der ved mest om det. Ja, det må man sige. Lars har faktisk mest erfaring med det. Men en mindretalsregering, det er jo vel sådan set bare en regering, som ikke selv har 90 mandater. Og det vil sige, at det er som regeringer flest er, skal ud og finde flertal for sine lovforslag til den ene eller den anden side i Folketingssalen. Så det er sådan en regering, vi har haft nu? Ja, og har vi nogensinde her? Ja, det har vi nok, men det er godt nok mange år siden. Ikke mens jeg har været. Det er noget, de er meget svært med at forstå i udlandet. Altså, der er mange andre lande, man kommer rundt i, hvor de simpelthen ikke kan forstå det der, at vi kan have regeringer i Danmark, som måske kun har... Altså, da jeg startede den her valgperiode, der var det kun Venstre, der sad i regeringen. Vi har 34 mandater, ikke? Man skal bruge 90 til et flertal. Det er det, der er mange af mine kolleger ude i Europa, der er svært ved at forstå. Fordi i mange andre lande, der har man det omvendt. Altså, der vil det typisk være sådan, at regeringen simpelthen har flertallet. Mm. Og problemet ved det kan jo så også være, at så gør regeringen bare lige, hvad der passer ind. Altså, i Danmark har vi lidt bedre tradition for, end så mange andre steder i hvert fald, for at man arbejder på kryds og tværs. Det er man simpelthen nødt til, hvis man skal, hvis man skal overleve, ikke? Eksperter i politiske ord. Pernille, hun vandt quizzen med 2-1. Tillykke til dig, Pernille. Er der en måde, som I tror, at vi kan blive sådan mere i øjenhøjde med vælgerne på? Altså, nu er der de her ord, som er svære, men hvordan tror I, at vi kan komme bedre i øjenhøjde med vælgerne? Jeg tror, at politikere skal komme noget mere ud. Jeg tror, at ansvaret i høj grad ligger hos os på Christiansborg. Altså, nu har jeg siddet i Folketinget i 8 år eller sådan noget, tror jeg, i den dur. Og det er jo faktisk nogle af dem, som har siddet kort... Altså, jeg er jo en af dem, der har siddet kortest tid på Christiansborg. Men jo længere tid man er derinde, så bliver det lidt sådan en glasklokke. Altså, og hvis man ikke kommer ud af det en gang imellem, så tror jeg, at mennesker bliver til statistikker og rapporter og alt muligt andet, i stedet for rigtige mennesker. Så jeg tror, at vi skal komme mere ud, og jeg tror sådan set også, at politikerne skal have nogle forhold, som måske er lidt mere... Det samme som befolkningen. Også når det kommer til pension og løn og sådan nogle ting, sådan, så man ikke stikker helt af fra alle andre. Godt. Jeg synes, vi skal gå videre til den næste runde, hvor de to politikere skal bytte deres politik. Lars har glædet sig til den her, vil jeg bare sige. Ja, fordi... Kom an på emnet jo. Det giver jo meget sig selv. I to, I skal bytte politik med hinanden. Mm-hmm. Og vi skal finde ud af, hvor meget I har sat jer ind i hinandens politik. Og jeg ved ikke, altså når man går ind i sådan en valgkamp her, hvor meget læser man så op på hinandens partiprogrammer? Altså sådan... Går man ind sådan og læser hele det der partiprogram, eller...? Nej, eller det ved jeg ikke. Burde man det? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at vi følger jo med i, hvad de andre partier har foreslået i løbet af et år og så videre. På den måde, så tror jeg sådan set faktisk, man får mere ud af at følge med i, hvad Lars Gård siger i løbet af en regeringsperiode og en valgperiode, end sådan, du ved, sådan nogle måske lidt mere teoretiske ting på en hjemmeside. Så I ved så nogenlunde, hvad der foregår i de andre lejre? Det tænker jeg. Mm. Altså, men altså, jeg må indrømme, om jeg har for eksempel ikke læst Enhedslistens principprogram. Eller ja, hos os hedder det principprogram. Ja. Har I ikke sådan et? Jo, det har vi. Altså, jeg har læst om jeres, ikke? Altså, men jeg tror ikke nødvendigvis, at det passer en til en til den politik, I så
altså praktisk fører, vel? Fordi der er også noget med, at I skal konfiskere produktionsmidlerne. Er der ikke det? Du har tydeligvis ikke læst det, kan jeg godt. Jamen, jeg kan bare huske, der var en debat, hvor I på et tidspunkt flyttede jer fra, at alle ejendomsret skulle konfiskeres, til det kun var produktionsmidlerne. Er det ikke rigtigt, eller hvad? Nej. Er det forkert? Ja, skal vi... Nå? Du er allerede i gang. Tiden vil vise, hvor meget I egentlig ved om hinandens politik. Mens jeg lige forklarer reglerne, så har jeg en keyhanger til at være. Du får Enhedslistens keyhanger, du må gerne tage den på, og du får Venstres, fordi at det vi skal de næste par minutter, det er, at I to skal fortælle om den andens politik. Det giver sig selv. I får 60 sekunder. Pernille, du vandt quizzen, så jeg tænker, at du får lov til at starte. Ja. Det, du skal fortælle mig og resten af publikum om, det er, hvad Venstres politik er inden for klimaet. Jeg tror, det er knapper jakken. Og når du går i gang, må du meget gerne kigge ind i kameraet derovre, der står 6 på. Så nu er jeg Venstres klimapolitik. Det kan vi godt kalde det, ja. Og hvis du siger noget forkert, så er det meget vigtigt, at du, Lars, lige trykker på busteren en gang. Fordi så vender vi lige tilbage til det senere, for der skal helst ikke være noget faktuelt forkert ude i det. Men altså, ja, okay. Og så vender vi tilbage til at snakke om den bagefter. Ja. Det er ikke sådan, at første gang, hun siger noget forkert, nej. Så... Du må godt give mig lidt snor. Ja, du får lidt snor. Okay. Jeg har en snor. Godt. Ja. Ja. Pernille, er du klar? Ja, det tror jeg. Mm. Er det skørt, jeg er blevet lidt nervøs lige pludselig? Nej. Ja. Men din tid starter nu. Godt. Jamen, så vil jeg gerne præsentere Venstres klimapolitik. Og det første og vigtigste ved det, det er, at jeg har husket at tage grønt på, for at signalere, at jeg er meget grøn. Og efter jeg har gjort det, så har jeg fremlagt en klimaplan, hvor at en 70-80% af den klimaplan rent faktisk er at flytte rundt på nogle kvoter og noget salg af dem, sådan så at det ser ud som om, at vi reducerer rigtig meget. Uden at gøre det. Af det der CO2-udledning. Men derudover så har jeg forstået, at klimaproblemet er alvorligt. Jeg har lidt et problem med, at det skal være vigtigere end måske væksten. Skal jeg snige mere om deres klimapolitik? Hvis det er alt det, du kan, så takker vi her. Tusind tak, Pernille. Jeg er bange for Lars og den der knap der. Nej. Nej, jeg får helt lyst til at tage den. Ej, jeg beholder den på. Du må gerne tage den af igen, du er færdig. Jeg sidder med du sidder også med din, ja. Vi lider i fællesskab. Ja, det er godt. Du bossede en enkelt gang. Ja, jeg kunne godt have bosset allerede det der med at tage det grønne på, for at vise, at vi var grønne, ikke? Men det var bare sådan en regibemærkning. Ikke? Nej, men altså, nu vil Pernille tegne sig en billede. Altså dybest set, det der står tilbage, når Pernille holdt mit indlæg, ikke? Det er, at vi slet ikke kærer os om det, og ikke vil gøre noget ved det. Og det er jo i hvert fald forkert. Ikke? Fordi, hvad er det så, I vil? Ja, vi vil rigtig mange ting. Altså for det første, så vil vi... Der er jo ligesom 3 søjler, hvis vi skal løse det her klima. Og det ene er energi, det andet er transport, det tredje er landbrug. Ikke? Og på energi, der er vi faktisk rigtig godt med, har lavet brede aftaler, når allerede om 11 år, at alt strøm er grøn. Vi er i gang med at screene for yderligere 10 vindmølleparker. Så er der transport. Der har jeg jo sat det her mål med, at om 11 år, der skal vi kun have grønne biler. Vi har nedsat den her kommission, fordi det er ikke bare lige bare. Det skal vi også nå. Og så er der landbruget, som er svært. Altså det er det. Fordi på den ene side, så er dansk landbrug ret klimavenligt op mod andre landes landbrug. På den anden side er der CO2-udslip. Hvis vi bare lukker dansk landbrug, så flytter vi bare CO2-udslippet ud til andre lande, så vi skal finde en balance. Og noget af det, vi kigger på, det er jo de der indspil, der er kommet fra Naturfredningsforeningen og Landbruget om at tage noget landbrugsjord ud af produktion og give det tilbage til naturen. Det startede vi en lille smule på næste år, og det synes jeg, vi skal kigge mere ind i, men det kræver, at vi finder pengene. Tak, Lars. Hvor meget ting er, så skal vi tage, så meget du egentlig ved om Enhedslistens klimapolitik. Og det bliver spændende, og du må igen, Pernille, trykke på børsten, når Lars han siger noget forkert. Du får også lidt snor, Lars. Er du nogenlunde klar? Ja, på deres klimapolitik. Ja. Du må meget gerne kigge ind i kameraet foran dig. Og så tæller... Men jeg skal gøre det på den pæne måde, ikke? Meget gerne den pæne måde. Ja. Du skal være ærlig, og det skal være rigtigt. Det skal være rigtigt, det jeg siger. Det skal det. Yes. Og du må meget gerne være engageret. Jeg meget gerne være engageret. Ja. Skal vi gå i gang? Yes. Værsgo. Jamen altså også i Enhedslisten, vi synes, at klimaudfordringen, det er den absolut største udfordring. Det står over alt andet. Så må vækst og velstand komme i anden række. Det kan godt være, at Danmark bliver lidt fattigere målt op mod andre lande, men det må vi tage med, fordi nu skal vi redde klimaet. Vi skal gå absolut forrest. Egentlig ved vi godt, at resten af verden står for 99,9% af CO2-udslippet, men lad nu det være. Nu handler det om at gøre noget herhjemme, så lad os lave nogle forbud og nogle afgifter. Er det forkert? Du kom ellers rigtig langt. Jeg synes, det gik godt. Jeg synes, du var ikke færdig, Lars. Du er ikke færdig. Jeg er ikke færdig? Nej, jeg tror ikke, du er færdig. Fik du rundet af? Ja, jeg synes, det var... Jo, det var fint.
Godt, jeg ved. Hvor engageret synes du egentlig lige selv, du var der? Jeg synes, det gik meget godt i starten. Ja? Ja. I starten. Jamen, det er også med at koncentrere sig. Altså, man skal jo virkelig tænke. Nej, men det er sådan helt skævt at putte sig ind i... Du er i hvert fald hurtigt til at tage den. Nej, vi kan også bolde den på. Nej, I må meget gerne tage den nu, for vi skal snart videre. Jeg skal bare lige høre, du bossede, Pernille, ved forbud og afgifter. Hvorfor det? Jamen, altså, det er jo rigtigt faktisk, som Lars siger, at den enorme klimaudfordring, vi står overfor, den gør, at vi bliver nødt til at sætte klodens fremtid først. Og det for at kunne levere en ordentlig klode videre til generationer efter os, så er det jo inden for de næste få år, vi skal have omstillet vores samfund. Og det er jo også rigtigt, som Lars faktisk er inde på, at en del af det er jo også at sige til nogle af de store virksomheder, som sviner rigtig meget og tjener mange penge på det, at det skal de ikke. Men når at det så går på afgifter og forbud, så er vi faktisk af den overbevisning, at det har en social slagside, hvis man gør det uden at tænke sig om. Altså hvis man bare lægger en flad kødafgift på alt kød, jamen så betyder det selvfølgelig ikke særlig meget for en direktør, der kan blive ved med at købe mørbrad, men for en enlig forælder i et lavlønsjob, jamen så betyder det rigtig meget, hvis oksekøden den bliver dyrere. Så det skal vi gøre mere intelligent. Tak, Pernille. Skal bare lige høre, hvordan er det egentlig at tale, som om at man var en anden politik? Jamen det har jeg aldrig prøvet før. Var det rart? Det for, ubehageligt? Nej, egentlig ikke. Nej, kat, altså helt ærligt, jeg har været venstremand og liberal, altså siden jeg var 16 år, ikke? Så det er lidt noget underligt noget. Men altså, det er da vigtigt at vide, hvad andre mener. Altså, og man skal bare nu sidde ved at pjatte med, så kommer man måske lidt for hurtigt til at karikere det, ikke? Altså, helt ærligt, virkeligheden sendes i farver, der er mange nuancer, ikke? Og jeg tror ikke så meget på, og selvfølgelig er vi uenige om rigtig mange ting, men det er jo ikke sådan, at jeg er, altså, du ved, at nogen virkelig vil gøre noget, og andre er fuldstændig ligeglade og sådan noget. Det er jo mere noget metode, ikke? Og jeg tror måske forskellen, for jeg er enig i, at det her det er den største problem, vi har. Det trækker mange andre ting med sig. Jeg synes bare, at det er vigtigt for mig, at vi også får det gjort på en måde, hvor andre ting også hænger sammen, hvor vi bevarer for eksempel vores velstandsniveau, ikke? Ja, der er nogle nuancer. Katedralen, hvordan synes I, at de to politikere klarer det? Var det godt? Lad os i hvert fald gå videre til den næste runde, hvor vi skal have kåret dagens bemærkminister. En af måderne, hvor man kan blive klogere på politik, det er jo ved at se, hvordan I også løser problemer i samfundet. Og det skal vi teste nu, hvor vi skal se, hvor meget sådan gennemslagskraft I har, når I skal fortælle, hvordan I løser et bestemt problem her om lidt. Lige om lidt, så bliver der rullet en talerstol ind her, det tror jeg, der gør nu. Og så kommer det til at fungere sådan, at I hver især får 60 sekunder på talerstolen. Og så får I stukket et problem i hånden. Og så får I lov at fortælle mig og publikum og alle dem, der ser med derude, hvordan I vil løse det her problem. Når I begge to har været på, så får eleverne fra katedralen her lov til at stemme på, hvem de synes klarede problemet bedst. Er I med på den? Måske. Måske. Hvad bliver vi bedømt på? Altså, det er på vores... Altså, det er på, hvordan I løser problemet. Altså sådan helt seriøst. Det er ikke for sjovt. Det er ikke bare, hvem der har de bedste argumenter eller lige... Og det er det jo også. Det er, hvordan du vil løse denne her givende politik. Yes. Men det er over for eleverne, det er dem, I skal tale til. Yes. Godt. Fordi at når du vandt quizzen, så må du gerne bestemme, om det er dig eller Lars, der skal op på den talerstol først. Jeg vil sådan ønske, jeg vidste emnet, før jeg besluttede. Ja, det kan du ikke være at vide. Det kan du ikke. Men jeg ved ikke godt, hvad du vælger. Ej, så skal Lars starte. Jeg vidste det. Jeg nøler. Men man kan nu være klar til sådan en talerstol ellers. Jeg vidste det, så kan du sidde, så kan du bare argumentere op imod mig. Så ej, den sidste, der var ham, der lige har været på talerstolen, han har ikke forstået en dyt af det hele. Nu kommer, ja. Ved du hvad? Det lover jeg ikke godt. Godt. Godt så. Så du er gentleman over for Lars. Du får den der, det er problemet. Jeg læser er det samme op. Problem, I har? I får samme problem. Mens jeg læser det op, må du gerne langsomt trække dig op mod stolen. Så begynder jeg lige at fortælle dig, hvad det er, du skal løse om lidt. Problemet er, at den gennemsnitlige temperatur ved jordens overflade, den er generelt stigende, og der er andre tegn på klimaforandringer. Mange undersøgelser viser, at menneskets aktiviteter, især udslippet af CO2, med stor sandsynlighed er hovedårsagen til opvarmning af jorden. Hvordan vil du sørge for et mindre CO2-udslip i Danmark? Yes. Er du okay? Jeg var langt med. Ja, helt okay. Jeg er helt okay. Og hvordan finder man ud af, hvad et minut er? Jamen, der er simpelthen en klokke, der begynder at ringe, så... Og så er det slut. Når du er klar, så... Det er benhårdt, det her. For det var godt, at jeg valgte, du skulle starte. Ja, det tror jeg da bestemt. Jeps, kører vi? Du kører. Vi bruger ikke kræfter på at diskutere, om det her er et problem. Det er et problem. Vi skal have CO2-udslippet bragt ned. Det skal vi i Danmark, det skal vi i resten af verden.
Og vi skal engagere os i resten af verden, fordi vi kan lede med det gode eksempel. Hvis vi kan få tyskerne og polakkerne til at gøre, hvad vi allerede gør her i Danmark, så er vi nået rigtig, rigtig langt. Så det er en vigtig opgave for mig. Jeg har lige præcis sammen med den franske præsident Macron foreslået resten af vores kolleger i Europa, at de skal forpligte sig på det, der er vores mål, nemlig at blive klimaneutral om ganske få år. Så skal vi gøre noget herhjemme. Det er derfor, vi bygger vindmøller, og vi skal bygge mange flere. Det er derfor, vi sætter det mål, at vores trafik skal være grøn i 2030. Der skal vi ikke have nye benzin- og dieselbiler. Og så skal vi sammen med landbruget have forsket og udviklet, så vi får mindre CO2-udslip. Vi kan ikke bare lukke landbruget, fordi vores landbrug er mere klimavenligt end det, vi ser i andre lande. Så vi skal faktisk også bruge dansk landbrug til at vise bønderne i Tyskland og Polen, for at nævne nogle eksempler, at man kan dyrke jorden mere klimaneutral. Så det er, der er ikke én enkelt løsning. Det er godt. Godt. Det var 30 sekunder. Yes. Og Pernille er klar. Hvordan synes I, Lars, han klarer det? Er I sådan nogenlunde god? Det finder vi ud af lidt, Pernille. Du må gerne... Jeg bevæger mig ned. Jeg prøver at se, om jeg kan... Og du ved, hvad du skal svare på. Jo. Jeg knapper lige venstre jakken op igen her, ikke? Det er samme problem, ikke? Ja, fuldstændig samme problem. Samme problem. Så snart du er klar, så kan du den bare gas. Okay. Giv den gas. Jamen, i Enhedslisten der er vi rigtig stolte af, at vi er et af kun to partier, Enhedslisten og Alternativet, som har præsenteret en fuldt gennemregnet, finansieret klimaplan, som rent faktisk får Danmark i mål med vores forpligtelser efter Paris-aftalen. Og det, der er så ekstra godt ved den, det er, at vi har vist, at det ikke bare kan lade sig gøre, men vi kan også gøre det på en måde, hvor det er socialt retfærdigt, og hvor at den store regning ikke bliver sendt til dem, der har mindst i vores samfund, men at vi beder dem, der sviner mest, om også at være dem, der betaler mest. Fordi vi skal igennem den grønne omstilling, hvis der skal være en klode til kommende generationer. Så simpelt er det. Og det er for dyrt at vente, til det er for sent. Det er for farligt at vente, til det er for sent. Så Danmark skal gå forrest. Vi er et lille bitte land, ja, men vi sviner rigtig meget per indbygger. Faktisk er vi nogle af dem i verden, som belaster kloden mest set per indbygger. Så vi har et kæmpe ansvar. Og vi har også et kæmpe ansvar for at vise alle de andre, at det kan lade sig gøre. Ikke bare opfylde sine forpligtelser, men også gøre det, mens vi har et velfærdssamfund, der stadig fungerer. Det var tid. Det var tid. Hvis I synes, det er klar, de klarer det godt, politikerne mod mig, gerne give dem en stor hånd. Det gjorde fint. Så er der i hvert fald håb forud for, at vi kan få kåret en bemærkt minister i dag. Og det er jo op til jer, publikum. I må meget gerne tage jeres telefoner op og gå ind på slido.com og stemme på, hvem af de to politikere her, Lars og Pernille, I synes klarer det allerbedst. Kan vi også stemme mig og Lars heroppe? Nej. Helst ikke. Nej. Ja, sådan en sms, der er ret meget CO2-udslip på sådan en sms. Vidste I det? Nej, det vidste jeg ikke. Det er rigtigt. Og streamingtjenester er også, det er faktisk en stor ting. Men er det bare meget sjovt, fordi nu snakker vi klima, nu sidder vi så alle sammen og sviner jorden til med nogle... Det er vores skyld. Nej, men det viser bare, at det her det har mange, mange dimensioner, ikke? Og vi har også et ansvar selv. Altså, Det har vi. Så hvis man holder igen på sine sms'er, så yder man et bidrag. Men oplever du ikke også, at der er rigtig mange unge, som rent faktisk gør meget? Altså som tænker over at spise mindre kød og køre med bus i stedet for bil? Altså... Jeg synes jo, dem, som er 10-15 år yngre end mig, det er suverænt dem, der er forrest på klimakampen. Men jeg skal bare lige høre, er I ved at være trætte? Altså, er I ved at være udkørte, eller kan I de sidste 13 dage nu? Ja, selvfølgelig kan vi det. Ja. Altså, helt ærligt, altså, jeg får energi af det. Altså, Pernille var inde på tidligere det der med, at man skal passe på, at man ikke kommer ind i en osteklokke ind på Christiansborg. Jeg har været der snart i 25 år, ikke? Du er i osteklokken. Nej, det er nemlig ikke, fordi jeg har faktisk prøvet i den her valgperiode at gøre rigtig mange ting for at blive ude af den. Jeg har folk op og løbe på Marienborg hver mandag, jeg prøver at komme rigtig meget ud. Men valgkamp, det er jo bare et stort skud virkelighed, ikke? Altså fordi væk med mødelokalerne og væk med papirerne og dagsordnerne, og så bare bruge al sin tid på at snakke. Det er derfor, alle partierne lyder som Enhedslisten, når vi er i valgkamp. Det er fordi, det er et stort skud virkelighed. Det er gas. Jeg tror, at vi er ved at have fundet en vinder, og... Jeg kan fortælle, at vinderen af dagens bemærkminister, det er dig, Pernille Skipper. Ja. Stort tillykke. Du får sådan en her. Nej. Værsgo. Tusind tak. Hvor fancy. Tak skal I have. Tusind tak, fordi I to vil komme og være med og gøre dem derude lidt klogere på jeres politik herop til folketingsvalget, som er den 5. juni. Jeg vil sige tak, fordi I gad at komme, og tak, fordi I gad at komme og være med og give jeres stemme her i dag. Og ellers er der bare at sige rigtig godt valg derude. Vi ses. We'll be right back.